Du er heldig, hvis du når din datters 2-års fødselsdag, siger hun til mig. Så gå hjem og forberede, hvordan du vil have din død. Gå hjem og forberede, hvad du vil sige til din datter, fordi du har ikke lang tid igen. Det er mig, der hedder Tabitha, som er med i Snyd og Borrelia. Og det eneste snyd, der er i den dokumentar, det er Michael Bæk, der er journalist, og TV2. Michael lovede mig så meget. Han sagde, at han ville filme på mig, og det var kommet frem, at jeg er dødssyg, og at jeg skal have noget hjælp her i Danmark, fordi det er et dårligt system, vi har. Og han lovede mig, at Danmark ville kunne se, at jeg gjorde fremskridt. Og de 8 måneder, der filmede han på mig 2 gange i måneden. Men ingenting af det er blevet brugt. Han har bare klippet, så det passer ham. Og ingenting er blevet brugt overhovedet. Og det kan jeg virkelig godt blive ked af. Og det mener jeg, det er i hvert fald snyd. Du har en hjernebetændelse, der er helt op på 24.000. Så det er tydeligt, du har ikke alt det du har borrelia og en hjernebetændelse. Og du skal have behandling med det samme. Og så begyndte jeg behandling med noget penicillin og nogle urter og noget vitaminer. Og så begyndte jeg faktisk gradvist at få det bedre. De danske læger gav mig 6 måneder. Det er 3 måneder siden, jeg skulle være død, og jeg er her endnu. Takket være BCA er jeg her endnu. Uden dem ville jeg ikke være her. Fordi så snart jeg fik penicillin i min krop, fik jeg det bedre. Og jeg er slet ikke så svimmel. Jeg er slet ikke så dårlig, som jeg havde det dengang. Altså alt går fremad, men langsomt. Takket være BCA. På grund af den dokumentar, så står det jo frem, at jeg har ALS og ikke borrelia. Så min kærmæggerindsamling, den er jo gået i stå, fordi alle tror, jeg har ALS, men jeg er 100 på, jeg har borrelia. Og den hjælp, jeg fik ved BCA, har jeg virkelig brug for stadigvæk at fortsætte med. Men uden kærmægger, der vil det ikke være muligt. Jeg vil sige, at hvis jeg dør, så er det den danske sundhedssystemets skyld. Jeg får ikke den rigtige pleje. Jeg har ikke min personlige hjælpeordning. Jeg får ikke min penicillin, som jeg har brug for. Og jeg får ikke det, jeg har brug for at få den borrelia ud af min krop.